Hej og velkommen til. Er du klar til en gang for alle at knække koden til den perfekte rynkecreme? I den her lille guide, der dykker vi altså ned i, hvordan du finder den creme, der passer helt perfekt til lige netop din hud. Så lad os bare springe ud i det. Kender du det? Man står der foran en fuldstændig uendelig hylde med cremer, og de lover alle sammen guld og grønne skove. Det kan virkelig føles som en jungle at finde rundt i. Men bare rolig, vi skal nok hjælpe dig med at finde vej. Og jeg lover dig, når vi er færdige her, så vil du føle dig som en lille ekspert. Du får simpelthen den viden, du skal bruge for at træffe det helt rigtige valg for din hud. Så glem alt om forvirring. For her er kernen i det hele. Du skal glemme alt om at lede efter en mirakelcreme. Nøglen, det er personliggørelse. Det handler om at forstå din huds helt unikke behov, og så finde den creme, der matcher dem perfekt. Okay, lad os så dykke ned i det, der virkelig tæller, nemlig ingredienserne. For hvad er det egentlig, der gør, at en rynkecreme virker? Nu skal du møde de allervigtigste spillere inden for anti-aging. Først op, der har vi retinol, som du måske også kender som A-vitamin. Tænk på det som en slags motor for dine hudceller. Det sætter simpelthen fut i cellefornyelsen og hjælper huden med at producere mere kollagen. Og resultatet, ja, det er en fastere og glattere hud. Dernæst hyaluronsyre. Det her, det er din huds absolut bedste ven, når det gælder fugt. Det virker lidt som en svamp, der suger og binder fugten i huden. Det giver den et meget mere fyldt og hydreret look, og så får det de der tørre, fine linjer til at se meget mindre ud. Så har vi peptider. Det er faktisk nogle små proteinkæder, der fungerer som byggesten for huden. De sender signaler til dine hudceller om, at de skal reparere sig selv og styrke hudens fundament. Tænk på det, som om du giver din hud et rigtig solid stillads. Og til sidst, men bestemt ikke mindst, antioxidanter, som for eksempel C og E-vitamin. Dem kan du se som din huds personlige skjold. De beskytter mod alle de her frie radikaler fra sol og forurening, som jo er med til at ælde huden. Og som en bonus, så kan C-vitamin give en helt fantastisk glød. Okay, super. Nu kender vi vores helteingredienser. Så nu er det tid til at finde ud af, hvilken creme, der er den helt rigtige for lige præcis dig. Lad os se på, hvordan vi matcher de rigtige produkter med dine specifikke behov. Okay, lad os starte her. Er dit primære mål at beskytte din hud mod solen? Solen er jo den absolut største synder, når vi taler om aldringstegn. Hvis ja, så er en creme med en høj solfaktor simpelthen et must. Og her er cremen fra Clinique et virkelig godt bud. Den kombinerer en høj SPF 40 med antioxidanter, så du får en slags dobbeltbeskyttelse. Den er helt perfekt til daglig brug for alle, der vil forebygge solskader og tidlige aldringstegn. Eller måske er din udfordring ikke kun rynker, men også en tendens til urenheder, eller måske en fedtet T-zone. Så har du brug for en creme, der kan klare begge dele, uden at den tilstopper porerne og gør det hele værre. Her er Beauté Pacifique Super 3 Booster altså en fremragende løsning. Det, der er virkelig smart ved den her, det er, at den indeholder 2 forskellige typer A-vitamin. Det gør den super effektiv til at bekæmpe både rynker og urenheder, fordi den regulerer hudens fedtproduktion. For rigtig mange, der er parfume og skrappe ingredienser en kæmpe udfordring. Hvis din hud let bliver rød og irriteret, eller du bare foretrækker helt rene produkter, så er det jo vigtigt at vælge en mild, men stadig effektiv formel. Og her er cremen fra puderdåserne et helt fantastisk bud. Den er fuldstændig uden parfume, og så er den spækket med gode sager som peptider og hyaluronsyre. Og så er den endda til at betale, altså et ideelt valg for den sensitive hud. Måske er du i 20'erne eller 30'erne, og vil egentlig bare gerne komme de første aldringstegn i forkøbet. Jamen så har du slet ikke brug for de allermest intensive cremer. Snarere en, der beskytter, fugter og giver en masse glød. Til det formål er Sansi Beautys Anti-Age Creme helt perfekt. Den er let, den er fugtiggivende, og så indeholder den C-vitamin, som giver den her smukke, ensartede glød. Den er helt ideel som en første anti-age cream til at holde huden ungdomlig og frisk. Godt. Nu har vi kigget på ingredienser og produkter. Men lad os lige tage fat i et rigtig vigtigt spørgsmål. Hvad kan vi egentlig forvente os af en rynkecreme? Det er på tide at skille fup fra fakta. Det er jo det store spørgsmål, er det ikke? Kan en creme i en krukke virkelig gøre en forskel? Eller er det hele bare smart markedsføring? Lad os lige se, hvad kilderne rent faktisk siger om det. Altså, konklusionen er, rynkecremer kan ikke trylle. Men de kan absolut gøre en synlig forskel. En god creme kan helt klart mindske fine linjer,
tilføre vigtig fugt og næring og give huden et sundere og mere velplejet udseende. Så du skal ikke forvente, at alle rynker forsvinder fra den ene dag til den anden. Se det i stedet som et værktøj, der over tid kan reducere fine linjer og hjælpe dig med at ældes med ynde. Nøglen, det er tålmodighed og vedholdenhed. Okay, vi er næsten ved vejs ende. For at gøre det hele super konkret, så slutter vi lige af med en helt simpel handlingsplan, som du kan tage med dig næste gang, du skal ud og købe en creme. Her er din enkle 3-trins guide. Først, find ud af, hvad dit primære mål er. Er det mere fugt, solbeskyttelse eller måske noget helt tredje? For det andet, find den helteingrediens, der matcher dit mål. Og for det tredje, og det her er vigtigt, husk at give produktet tid, mindst 6 uger, for at du kan se den fulde effekt. Sådan. Du er nu klædt rigtig godt på til at finde din perfekte anti-age-creme. Så mit spørgsmål til dig er, hvilken ingrediens giver allermest mening for din hud lige nu? Tusind tak, fordi du så med.